Sommetider er det svært at komme til erkendelse af, at man ikke længere hører alt så godt som før. Men med en smule hjælp behøver et høretab ikke at være et problem. Ring til eller gå til websiden audionova.dk. Udfyld formularen. Du bliver så ringet op om en aftale i nærheden af, hvor du bor. Hos Audionovas audiolog får du gratis en sagkyndig høretest og professionel rådgivning. Naturligvis hjælper vi dig med at vælge det høreapparat, der passer dig bedst. Høreapparater er næsten ikke synlige, eller du kan endda have dem siddende helt usynligt i øregangen. Der er forskelligt tilbehør til vedligeholdelse af dit høreapparat. Regelmæssig rensning er vigtig. Det samme er batterier, der passer til dit høreapparat. Du kan have dit høreapparat gratis på prøve, så har du tid til at øve dig og vende dig til det, før du beslutter dig. Efter 2 uger kommer du ind til kontrol, og audiologen finjusterer eventuelt indstillingerne af dit høreapparat. Du skal først afregne, når du er helt tilfreds. Audionova opkræver den godtgørelse, du har ret til. Det skal du ikke selv bekymre dig om.